bede dig om at sætte dig her, så vi gerne... Ja, sæt dig her. Hvordan slukker man for musik? Fjernbetjeningen Niels. Også det. Så I kan også bare sætte den over. Fjernbetjeningen Niels. Sluk helt. Hvordan slukker man? Kan vi lige slukke for Jayhawks? Sådan der. Dejligt. Kære Claus. Nej, det er ikke så godt. Kære Claus. Vi er mange, der nyder dit venskab, og vi vil gerne prøve at udtrykke vores glæde ved vores venskab med dig. Og eftersom du er en følsom og raffineret fyr, så har vi prøvet at lave et følsomt og raffineret udtryk for vores glæde over at være venner med dig. Så vi vil gerne besynge dig, og Christian vil gerne ligge for. Den har du. Er jeg Don Draper eller familiefar? Er jeg blot tjener eller sårhælling superstar? Nu er du før, vi står her og spørger, fordi du er vores brobær, vi er dit venneslæng. Fisk, glade fisk, runde fisk, lange fisk, da du kastede snøren om fisk ned på krogen hos dig, hos dig. Bobær, hvor alfahan, mere sexet dag for dag, følsom stil og lækker smag. Bobær, du er på toppen nu, raffineret som Fellini havde lavet skål. Bobær, du er vores livskaptajn, hvad enten du har brugt en eller ret. I din hånd er du skipper på vores smude. Bobær, din stil er laks, din retter er en præst, det har Euroman selv sagt. Bobær, Margareten, din Citroën, den blev træt, når du måtte sige pænt farvel. Bobær, det var ærgerligt, nu det bliver blind. Det er synd på lyn, der fyrtes autobahn. Jeg ser en kæmpe silhuet af en mand. Han er stor, han er stærk, han går aldrig ned på udstyr. Leo bringer hørster, fiskestanger, whisky, split. Stort tillykke med de 40, stort tillykke med de 40, med de 40 år. Jeg gider ikke, ventetiden er for dyr. Han gider ikke, hvis det er noget, han afskyr. Stræbende op bag livets eventyr. Ud og fisk, ud og kør, ud og ryge vej. Så